du synes er bedst. Okay? Ja. Super. Okay, så vi starter med det første billede. De her 2 billeder. Ja. Først så får du det her. Og det er nummer 1 her, ikke? Det er nummer 1 her, ja. Okay. Det her, det er nummer 2 her. Okay. Jeg synes helt klart, at nummer 2 er meget bedre, fordi kvaliteten er bedre. Ja? Ja. Okay. Og det virker mere professionelt, synes jeg. Ja? Okay, fint nok. Så nu kommer det. Okay. Okay, så er der det her billede. Ja. Okay, så der er det her. Okay. Og så er der det her. Okay, helt klart det første, fordi lyset er meget bedre, synes jeg. Ja? Ja. Og farverne sådan på hendes øjne bliver meget mere sådan farverigt. Ja? Ja? Ej, Hopper du op. synes det er pænest. Okay, så kommer nummer 1 billede. Ja. Og nummer 2 billede. Nummer 1 er bedre. Det er Nummer sådan 1 centreret mere ind på hendes ansigt. Ja? Okay. Ja. Ja, hvis jeg fortæller dig nu, at du faktisk valgte, Ja. de er slet ikke blevet taget af en professionel fotograf. What? Det tager en halv time, og så sender, ja, det er AI-genereret, du sender 14 billeder af dig selv og følger retningslinjerne, og så, boom, en halv time efter, så får du de her billeder. Jeg troede, det var Nej.